Dette er en kort nyhedsudsendelse fra Ungekspressen. Vi havde 4 reportere afsted til København i lørdags ved landsindsamlingen. De hjalp til i Øksehallen, hvor de serverede mad for folkekøkkenet for Afrika. Da de var færdige, fik de lov til at tage hen i callcenteret, hvor de interviewede nogle af alle de kendte, der sad klar ved telefonerne. Det er fra Ungekspressen Vejle. Det er nyheder for unge. Har de et indtryk af, at der er mange unge, der har doneret? Ja. Alle, der har doneret. Og jeg tror, det former meget sådan, at man måske sidder i kæresten. Og så skal vi ikke. Og så siger pigen, kom nu, kom i gang. Har de et indtryk af, at der er mange unge, der har doneret? Ja, der er 4 unge, der er doneret, og der er nogen, der donerer uden deres egne penge. Det synes jeg er fint. Jeg tror, de er unge generelt på støtte med. Ja, jeg tror faktisk, at unge har nemmere ved at relatere sig til det. Der er nogen, der tager nogle historier, der er slået ud og sparer sig. Så jeg gerne vil løse det. Så jeg tror, at børn er sgu meget og unge i dag. Jeg bruger jo kampen i hånden, når man er teenager, så tænker jeg, at jeg godt vil være det. Der blev alt samlet over 560.000 kroner ind i folkekøkkenet i Øksehallen, hvilket er over 100.000 kroner mere end sidste år.